Til bedømmelsen skal du bære ridehjelm. Du enten har ridebukser eller støvler, eller almindelige bukser og solide kondisko på. Hesten skal have pålagt transe og må ikke bære gamasjer. Du skal holde tøjlen i højre hånd, minimum 10 cm fra bidet, og have resten af tøjlen i samme hånd. Du går ind mod dommeren med ponyen. Stil ponyen op med manfri side til dommeren og stil den op, så dommeren kan se alle 4 ben. Når der bliver sagt værsgo, går du op mod A og vender tilbage igen. Nede ved dommeren vender du, så du kan løbe op mod B. Her skal ponyen skridt rundt i hjørnet. Husk altid, at du skal være yderst i hjørnet for at passe på dig selv. Løb ned til dommeren, hvor hesten stoppes. Husk at holde 3-4 meters afstand til dommeren. Her stiller du den igen op med siden til, og når du synes, den står pænt, træder du ud til siden og nikker til dommeren. Når du har mønstret din hest, vil dommeren stille dig nogle spørgsmål om det, du har lært. Du løber ind mod dommeren med ponyen i trav. Stop 3-5 meter før dommeren ved punkt A. Stil ponyen med den manfri side til dommeren, så man kan se alle 4 ben på ponyen. Når ponyen er opstillet, træder du ud til siden, og tøjlen holdes i venstre hånd. Når der bliver sagt værsgo, tages tøjlen i højre hånd, og du går klar til at skridte. Der skal du nu skridte en lille trekant. Det vil sige, at du går halvvejs mod B, drejer over midten, går tilbage til punktet mellem C og A, og drejer mod A, hvor dommeren står. Fortsæt forbi dommeren og trav på den store trekant. Fra A mod B, over til C og tilbage til A. I vendingen skal hesten være skridt, og venstre hånd ved hestens venstre øje. Her stilles hesten igen op med den manfri side til dommeren, så man kan se alle 4 ben. Når hesten er opstillet, træder du ud til siden, tøjlen holdes i venstre hånd, og du nikker til dommeren.